Velkommen til endnu en gang. Ved hvem jeg har her? Jeg har Dan Rose. Det er jo ham sangeren. Så hallo med dig, Dan. Hej. Og Dan, vi skal jo snakke lidt om nogle sjove oplevelser, blandt andet i hvert fald fra dit liv. Der var noget med, når du optrådte i udlandet på et tidspunkt, og noget med en gryde, der bare blev fyldt op. Vi skal lige have historien for dig. Ja, ja, altså, det var faktisk lidt pinligt, men jeg kan ikke huske, om det var Slovenien eller Slovakiet. Jeg tror, det var Slovakiet. Mm. Hvor mig og det band, jeg var på turné sammen med, vi kom ind på spillestedet, og det var lidt noget gammelt faldefaldet noget, men det var meget charmerende på sin egen måde. Mm. Og de spurgte, om vi var sultne, og det var vi da. Det er man jo, når man er ude på landevejen. Mm. Så de tog nogle skåle frem, og så øste de op fra sådan en stor gryderet. De havde over i køkkenet, sådan en rigtig stor gryde, og de øste op. Det var rigtig dejligt og lækkert og fint. Vi spiste det kun i hvert fald, og så da vi var færdige, så tog de tallerkenerne, tog resterne og skrabbede dem simpelthen bare ned i den samme gryde igen. Nå, resterne er det, I havde sådan spist ja, okay. Vi skraber lige bunden, ikke? Og lige det gryde med det. Og vi sad der og tænkte, okay, fordi det var godt, at det bare skulle smides ud eller sådan noget. Men så gik der så en halv time, så kom der så et andet band, der skulle spille den aften også. De var også sultne. Og der blev bare taget skål, og så bare taget fra den samme gryde. Vi skulle så også overnatte på det sted, ja. Og morgenen efter, der står den gryde der stadigvæk. Og vi bliver tilbudt morgenmad fra den gryde, og der er sådan lidt, nej, eller... Den kan jo stå der i månedsvis. Ja, altså, den kan jo stå der ikke hvor lang tid, jeg bare fylde lidt i, så tager man lidt, og man fylder lidt i, og så rører man der rundt, så... Ja, det var da ulækkert. Men det var meget autentisk. Ja, det må man tænke. Men jeg tænker lidt på, altså... Fik ikke sådan lidt kvalme bagefter, dengang I så sådan, hvordan det foregik? Jo, men det er også sige, når man er på turné i Østeuropa i, altså i mange dage i træk, så er man bare, så har man bare kvalme og er træt og har det mærkeligt. Altså sådan, så det var da ikke noget usædvanligt lige egentlig. Altså. Men jeg tænker lidt på, altså nu når man har prøvet det der, og man har man så ikke, skal man så ikke på toilettet bagefter, har man lidt diarré måske, eller hvad? Den slags forekommer også på en tur, og altså, vi lærte rimelig hurtigt, at hvis vi var ude at handle et sted, så skulle man også lige, altså hvis man handlede en snack til turen, så skulle man også lige købe noget toiletpapir med på vejen. Okay. Fordi Østeuropa og toiletpapir, det er sgu ikke altid den kvalitet, vi kender herhjemme, og det kan godt være vores danske numser, vi er vant til noget andet. Nu skal jeg lige, er det der sådan rigtig hårde nærmest, hvor det er papir? Jamen det er jo det, altså de bruger alle pengene på deres gryderetingredienser. Ja, der var bare blik på noget til spil der, kan man lige sige. Jeg kan huske dengang fra min barndom, altså mine forældre, de havde jo ikke så mange penge og sådan nogle ting. Så dengang købte de også noget toiletpapir. Det var virkelig sådan noget, der var mega hårdt. Altså det var nærmest bare papir jo. Ja. Altså det var ikke noget, der var blødt af hovedet. Nej. Det var sådan, hvis du sådan lige foldte lidt på det, så kunne du nærmest skære dig på det. Ja, præcis. Altså det var da ubehageligt. Ja, og man kan forstå godt, når man nu er handlet, altså det er jo mega kedeligt at bruge penge på toiletpapir. Man arbejder hårdt for sine penge, og så skal man bruge på sådan noget kedeligt noget der. Ja. Men man kan så også bare, hvis man er lidt for nære, så kan man ikke godt mærke det på nogle måder, ikke? Så man kan simpelthen ikke tage det rarere. Det kan man i hvert fald. Nå, jamen Dan, har du nogle flere spændende ting fra, når du har været ude og optræde, eller noget andet fra dit liv, som du har lyst til at fortælle til seerne her? Altså, jeg kan huske, vi skulle spille i Moskva på et tidspunkt i Rusland. Mm. Jeg havde sagt, at jeg skulle aldrig nogensinde sætte før det i Rusland, fordi altså, hvis man nu kom til at sige noget forkert, eller gør noget andet, at man så blev anholdt, eller andet, det var sådan, skulle ikke risikere at sidde i et fængsel i Rusland i sækker. Altså, det skulle man ikke. Men jeg tog til Moskva, fordi at jeg blev tilbudt at spille koncert i Moskva, så siger man ja. Mm. Man bliver ikke, man siger ja. Ja. Så jeg fløj til Moskva og skulle spille, og havde det jeg sådan var meget hooked på, det var, at jeg skulle ikke komme til at gøre nogen ting, der kunne opfattes som homoseksuelle. Jeg er ikke homoseksuel, men der var meget snak om på et tidspunkt, hvor meget det ikke blev tolereret. Så der var sådan meget, lad det være at komme til at sige noget, der kan opfattes sådan. Så jeg var meget opmærksom på det. Okay. Efter koncerten er der så en fyr, der er meget homoseksuel, der meget gerne ville have den trøje, jeg havde på, jeg havde spillet i. Jeg prøver at afvise alle hans tilnærmelser, og han vil lige have en enkelt selfie, ligesom vi står her. Og lige da han tager billedet, svinger han sig lige til et, prøv at tage et kys på munden af mig. Jeg når sådan at drage hovedet væk, så han lander en stor kys lige på kinden af mig. Så han har sådan en selfie, at han kysser mig, og han trækker hovedet væk. Og det var bare sådan det modsatte af, hvad jeg regnede med at komme ind til, ikke? Altså, jeg regnede med, at der var intet homoerotisk i Rusland overhovedet.
Men, men der var jo bare masser af åbenbart. I hvert fald ham der. Var, der var i hvert fald ham der, ja. Ham der vil have din trøje og lidt mere. Flink fyr, flink fyr. Ja, det må man nok sige. Jamen altså, det er jo også sådan i Rusland, der drikker de jo vel bare, altså der er jo ikke noget med at drikke vand fra vandhanen, det er jo vel bare vodka, ikke? Jo, altså vi var der jo ikke så lang tid, men det var, altså de steder, vi var rundt, der var bare vodka. Mm. Det var gratis, det var ligesom velkomstdrink, det var ligesom, goddag, her er et shot vodka. Mm. Det der med at bide den over, det bruger de heller ikke. Okay. Nej, det er sådan de høje shotglas, og det skal bare ned, for de ellers er man jo sådan lidt uhøflig, hvis man ikke er med på den. Så en lille rettip, hvis du tager til Rusland, så drik vodka. Okay. Er der så ikke også noget med, at der er utrolig mange smukke kvinder i Rusland? Ja, altså det var ret mørkt, da vi var der. Altså, vi kommer jo i en mørk turbus og om aftenen og parkerer op og læser udstyr ind, og okay. Så spiller, og så sidder, altså de der steder, man spiller, det er jo ikke store oplyste steder, det er små værtshuse, det er bare, det er sådan... Så alle kvinderne, de var helt mørke der? Ja, der var mørkt, ja. Okay. Så, ja. Men sikkert søde varer. Ja, det tror jeg på, det tror jeg på. Ja. Nå, jamen Dan, det har da været en fornøjelse at have dig med her på min blog, det må jeg da sige. Og du har ikke noget andet, du lige vil fortælle til serien her til sidst, inden vi skal til at slutte af? Jo, men jeg vil bare sige, følg mig, hvis I kan finde min musik på en streamingtjeneste, den er der. Hvis I kan finde det, så lyt til det, og ellers så find mig på min hjemmeside, som hedder danrose.dk.com. Nemlig, så fik vi det med, og så skal I selvfølgelig også lige huske at høre ham i radioprogrammet i Jens Corner her, som bliver sendt ikke nu her på lørdag, men næste lørdag, ikke? Og det er jo fra kl. 12 til 13.00, Dan. Ja. Og igen fra søndag 0 til 01, og igen mandagen efter kl. 18 til 19. Så du bliver sendt hele tre gange. Ja, og jeg sætter klar alle tre gange, og jeg er meget, meget spændt på at høre mig selv. Det er super godt. Ja. Nå, men kan I hygge jer derude og have det rigtig godt? Vi ses igen, snart igen. Hej hej!